Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi Slope. Jeg har lige prøvet. Det gik ikke så godt. Og nu er vi inde i en bane igen. Jeg sidder og kigger på min store skærm. Derfor jeg ikke er ret god med mine med bare en hånd, så jeg tænker bare, hvordan gør jeg det? Og prøv at tænke på den der skærm, I ser på nu. Den er meget, meget, meget mindre, end den, jeg spiller på. Ja, jeg er døde. 12. Det kan vi godt gøre bedre. Lidt bedre. Eller meget lidt, meget lidt. I don't know. Gå lidt op her. Taktik. Jeg rørte ikke en millimeter. Nej, hvad? Hold nu. Chicken doo-doo. Get all fast. Få lidt speed på. Nej. Speed up. Ja, speed up ned. Læg op. No. Jeg troede, jeg lige kunne lave et fedt stunt. Det kunne jeg så ikke få lov til. Virkelig over til. Kom nu. Speed up. Ej, det er så dårligt lavet hver gang. Den her gang går vi fuldt try hard mode, og jeg holder ikke lige nu. Jeg skal nok tænde. Try hard mode. Ej, det er svært det her. Oj. Så. Jeg ved godt, det er lidt dårligt at kvæle over mig. Ja, men det der er bare en bærbar, jeg spiller på. Jeg spiller ikke på sådan en rigtig computer. Så skulle jeg bare have hans skærm. Og hvis ikke ser min computer lige så, der tror jeg kommer bare til at optage på den. Jeg ved ikke hvorfor. Ej. En et nyt spil. Oj. Nej. Nope. Yes. Hen forbi. Holy crap. Yes. Ay. Oh my god, mate. Ay, my god. Two. Ay, det går hurtigt nu. Nej, 22. No. Hov, der kommer lige en reklame. What the hell? Ay. Oh my god, fuck! Oh no, hell no! Jeg er sygt ved at dø her. Jeg har lige nu space. Jeg skal lave noget. Ved du hvad? Jeg tager bare min space-knap af. Det var egentlig nej med det. Good activity. Jeg har lige lavet noget space-knap på. Og nu på, det kan vi. No. Det er et luksuskib. Det er bare luksus. Men man kan. Åh nej. Det er
weil ich jetzt in der Space knapp. Und oh Gott. Das kommt wieder mein Video. Puppe. Wie ist da nun der Kellerpummel? Da darf ich jetzt geöffnet machen. Also stoppe ja, das wäre wie Deon. Deon. Wie Deon. Waka waka. Ey, Shambiapa waka wina. A time for Africa. Shambiapa. Jetzt geht was in den Stein. So, die in der Kommentarfeld. Dann klicke ich. Das will Kommentarfeld. So, ja. Well. Oh, hier haben wir nichts. Ah, dicke Wahl. Mit sehen, okay, sind Luxus gibt. Mal los. Wieso wir sehen, was ich. Das ist ein Surfer. Ja. Ja, der war ja. Ja, der war mal eben. Das ist ein Ei. So. Ja, aber nicht mit. Ich sehe es in diesem Video. Hi, hi.